Hej alle sammen. I dag vil jeg teste spillet Agapro. Man skal altid huske at samle de små, hvis man ikke er stor nok til at kunne få de andres. Til at æde de andre. Det er så anden gang jeg tester det, men den første gang og ikke rigtig på YouTube. Men det trick, som I lige så, det bruger folk meget, og jeg var lige så dum til at narre på det. Men I skal huske, der er altid bagreklamer, som I skal huske at slette. De er bare ikke særlig gode. Man kan godt have seje skin, men okay, nu hvor jeg er spawnet af rent selvmord, kan jeg så bare sige. Men altså, mit mål det er i hvert fald at komme op på førstepladsen, og det tætteste jeg har været, det er faktisk på, hvad nu det hedder, tredjepladsen. Og hvis I synes, der er et andet spil, som jeg skal teste, så skriver I bare en kommentar til min første video, og så skal jeg nok læse dem. Altså første gang jeg testede det, var jeg ret god, men nu når den ikke filmer, er jeg ikke særlig god. Jeg ved ikke helt rigtigt på hvorfor, men ja, det er lige meget. Men jeg skal altid huske, at man har så mange forsøg, man overhovedet vil. Men op i midten af skærmen er der så tid på. Fordi jeg har 22 minutter til at komme på førstepladsen. Og det kan nogle gange godt være ret besværligt. Og ja, det så ja. Men på W kan man sende sådan nogle her ud. Så skal man så huske, at man aldrig skal trykke på nogle af de andre taster, fordi man ved aldrig, hvad de gør, før man ved det. Men ja. Nu kan I se, der er en, der hedder Sia, som går efter mig. Så man skal bare skynde sig væk og lave de mærkeligste finter. Eller, ja, godt være nogle af jer ikke er til fodbold. Det er jeg heller ikke sådan rigtig. Selvom jeg er en pige. Men jeg er meget drengende pige. Så ja. Man skal huske ikke at gå ind i de store blå der. Kan du se den der, hvor min mus peger? Den skal man aldrig gå ind i, fordi så deler den sig i alle mulige forskellige grupper ligesom. Og det er ikke særlig godt, fordi så bliver man alt for lille til, at andre kan æde en. Og det er rigtigt. Så har man en selvrisiko. Og det betyder, at man selv gør sådan, så man kan blive et. Så altså, hvis man gør det, så er det ret selvmord, ikke? Der findes alle mulige former for arker, men de fleste, ja. Men Agapro og Agazet, det er nok de to bedste. Så dem skal I nok huske på. Skal I se, skal jeg lære jer om noget, der hedder, hvad nu det hedder? Yep.
Ja. Nej. Skal man lige sige til. Job Game Best Free Online. Findes der alle mulige sjove spil. Også Agario. Det findes lige præcis deroppe. Der er også det her. Det er rigtig sjovt, hvis du sidder og skal spørge om leg med en veninde. Fordi man kan nemlig være 2 i den. Eller spille 2, og det er rigtig, rigtig sjovt. Jeg kan ikke lige vise jer det, fordi jeg har ikke en marker lige nu. Skal vi prøve noget, der hedder SimTaxi. Så kommer det til at se sådan her ud. Det kan godt være, der kommer en video, men den skal I ikke tage jer af. Det er ikke meningen. Altså den der, det er bare noget, du gør nogle gange. Det sker sikkert også på telefonen, jeg sådan noget, ikke? Ja, vi håber bare, at det snart er færdigt, så vi kan komme i gang. Det er i hvert fald ret god animation. Skal vi lige... Den er færdig om 5 sekunder. 3, 2, 1, 0. Så kan vi begynde spillet. Another game from the studios of freeonlinegames.com. Play game. New game. What's your name? Car. Så bil på engelsk. OK. Lidt svært med det her spil. Det er rigtig sjovt, når man først lige lærer det. Så skal vi lige bakke. Så skal vi her, tror jeg. Det kan godt være ikke så godt, men
Det er rigtig, rigtig sjovt. Jamen ikke, så spiller det mere. Nej.